Velkommen til video nummer 9 om organkemi på B-niveau. Den her video den handler om organohalviderne, som også er kaldet for halokarboner eller bare for halogenerede forbindelser. Det er en kort lille video, hvor vi snakker om de funktionelle grupper, deres navngivning, substitutionsreaktioner og fysiske egenskaber. Men først lidt om det her med navnene. Så hvis vi starter sådan helt fra bunden. Et halogen er sådan set et grundstof, og det er et specifikt grundstof, hvor der står i gruppe 17 i det periodiske system, eller hovedgruppe 7, om man vil. Så det er dem, vi har her. Det er halogenerne. Det er bare sådan en fællesbetegnelse for dem, så man kan sige, at klor er en halogen for eksempel. Hvis man så har en halogen, der er i forbindelse med et andet grundstof, eller flere grundstoffer, og det er bundet til noget, så er mindre elektronegativt end det selv, så siger man, at så har man et halid. Så hydrogenklorid og sølvbromid og trichlormetan er alle sammen halider, fordi der sidder klor og brom og klor fast på et atom, som har en mindre elektronegativitet end det selv har. Og det sker ret ofte, fordi halogenerne har ret høje elektronegativiteter. Og et organohalid er sådan set bare den organiske udgave af halidet, så det betyder, at den skal sidde fast på en eller anden carbonkæde, der kan være lang eller kort, eller hvad den nu har lyst til at være. Så det betyder, at trichlormetan, som også var her, er også et eksempel på et organohalid. Så organohaliderne er bare en lille underklasse af haliderne. Så det betyder altså, at den funktionelle gruppe ser sådan her ud, det er bare, at man har et halid, der sidder fast på en eller anden carbonkæde. Og som fællesbetegnelse for alle de her halider, så skriver man tit X. Så det er ikke fordi, det er et bestemt grundstof, det er bare sådan lidt ligesom man skriver R for carbonkæder eller sådan noget. Så bruges X tit om halider. Navngivningsmæssigt kan man sige om organohaliderne, at de er rimelig nemme, fordi de navngives altid med præfixer, hvor man bare siger halogenets navn. Så det vil sige, har man fluor siddende på en pentankæde her, så hedder den bare 3-fluorpentan. Man kan selvfølgelig sige, hvorhen den sidder. Trichlormetan, det var den vi havde før, 3 klor på metan. Og hvis der er flere, så gør man selvfølgelig som her, 1,2 dibromcyklopentan, fordi de sidder på nummer 1 og nummer 2. Rimelig lige til, og derfor er det også rimelig lige til at navngive, hvis der skulle være flere forbindelser med funktionelle grupper. Men det er rimelig nemt. Rent reaktionsmæssigt, der er den reaktion, man ofte ser, i hvert fald i gymnasiekemi, organohalviderne var med i, det er, når man snakker om substitutionsreaktioner. Fordi når man reagerer sådan et dihalogen, for eksempel dibrom, med en alkan, så kan man få lavet en substitutionsreaktion, hvor man ligesom putter et bromatom ind på alkanen, og så får man et hydrogen igen, så kan man lave hydrogenbromid, og så kan man lave det her et brompentan, for eksempel. Den her reaktion, den kræver lys for at blive katalyseret, og den kan også godt laves med de andre dihalogener og andre alkaner, eller hvor det nu skulle være. Det, som er væsentligt med den her reaktion, det er, at den her substitution, den sker sådan på et vilkårligt carbonatom. Så nu har jeg tegnet et brompentan som eksempel på, hvad produktet kunne være, men det kunne lige så godt have været 2 brompentan eller 3 brompentan, man kunne have fået. Og i virkeligheden kan man sige, hvis der er masser af det her dibrom til stede, så kan det også sagtens begynde at reagere med nogle af de produkter, der er dannet, sådan som man måske får sat 2 eller 3 af de her halogener fast på sine carbonkæder. Det er ret svært at styre, så man får tit en blanding, når man ligesom laver den her reaktion. Hvis man ikke vil have en blanding, så kan man i stedet for lave en substitution, hvor man tager et hydrogenhalid, her er det hydrogenjodid som eksempel, og så reagerer man det med substitution med en alkohol, og så får man altså byttet, man kan sige, ens halid kommer ligesom ind og sidder der, hvor hydroxygruppen sidder, og så kommer hydroxygruppen ud og laver et lille vandmolekyl, og så får man altså, man kan sige, en bestemt type isomer af den, man ligesom arbejder med. Så det kræver heller ikke lys som katalysator, men der kan være andre omstændigheder, der gør det besværligt. Rent fysisk, så kan man sige, at organohaliderne, de er svagt polære, fordi den her binding mellem halogenen og carbonatomet, den er typisk lidt polær. Og det betyder selvfølgelig, at de får lidt polære karakterer, så de har en bedre blandbarhed med vand, end alkanerne har. Det er der meget få ting, der egentlig ikke har. Og det betyder selvfølgelig også, at deres intermolekylære kræfter er lidt stærkere end dem for alkanerne. Men det er ikke meget. Man kan jo eksempelvis se her på etan og fluometan, at der stiger blandbarheden med vand, når man putter det her fluoratom på, og man kan også se, at kogepunktet stiger, selvom de har nogenlunde samme molarmasse. Men det er ikke meget, det er overhovedet ikke meget, at man prøver at sammenligne med eksempelvis en alkohol som en etanol, hvor blandbarheden så stiger til at være fuldstændig blandbar med vand, og altså kogepunktet rører næsten sådan 100 grader, eller mere end 100 grader op. Så det er ikke noget at råbe hurra for sådan rent polært, men det er lidt mere end alkanerne. Det var det bare at sige om organohaliderne. Tjek opgaver og quizzer inde på gymnasiekemi og se den næste video heroppe.